Hvorfor er det, I har lavet den her skaterbane? Jamen det har vi, fordi at det med at skate er blevet en kæmpe stor del, og der var rigtig mange af de unge mennesker, som du ser her et sted at være. Og så, de har henvendt sig til kommunen, og da kommunen kastede en bold op i luften og sagde, at stiften forening lavede en skaterbane til at søge nogle fonde. Og den bold var vi nødt til at gribe og komme i gang med det. Hvad har I så planer for området her? Jamen, nu skal vi lige være færdige. Der mangler nogle småting her på banen. Og så har vi en vision om, om 3-4 år måske at lave noget, der er 10 gange større end det her, og som er... som indeholder mig mere end kun skaterbane. Vi vil gerne lave noget både til parkour, til streetbasket, klatrevæg og måske en legeplads for børn i sammenhæng med det her. Det er vores vision.